Hej alle sammen. Nu skal vi lege Bent Betjent rimer. Det er en fangeleg, og til det vil vi vise René og Kenneth. Her er jeg fanger. René og Kenneth er deltagere. Jeg skal prøve at fange. Nu vil jeg prøve at vise jer, hvordan legen den leges. Jeg er Bent Betjent og skal prøve at fange en. Den første jeg fanger er René. Så siger jeg et ord. Ordet jeg siger, det er Ole. Skole. Så er René fangeren. Han må begynde at fange en, når han har fundet et ord, der rimer. Han har rimet, så han må prøve at fange en nu. Kat. Hat. Nu vil jeg prøve at vise jer, hvordan legen den leges. Jeg er Bent Betjent til at starte med. Taget. 9. Bi. Hat. Kat. Væve. Tave. Husk, man må godt lave hjemmelavet ord. God legelyst.